Øhm, De her online-møder, de er mindst hver 14. dag, og de ligger altid på mandag og torsdag, og så er det fra klokken 20 om aftenen, og det er lidt forskelligt fra fag til fag, hvor lang tid af møderne er. Man kan sige, at dataanalyse det er lidt komprimeret, fordi man har kun 3 måneder til at komme igennem pensum, så der vil det altså være sådan, så at der er lidt mere intensivt, fordi at vi kun har de 3 måneder der. Men som sagt, så optages alle de her møder, så hvis nu, at man befinder sig et sted, hvor man er i en anden tidszone, så kan man sidde og se videoerne efterfølgende, og se, hvad der blev gennemgået på det her møde. Der suppleres så med hjemmeopgaver i de forskellige fag, for eksempel i dataanalyse. Der er nogle hjemmeopgaver, hvor det er nogle modulopgaver, som så bliver gennemgået til de her online møder. Vi starter op med sådan et intromøde ved første år, hvor I møder Ben Favrskov, som er på erhvervsøkonomi, og så mig, der er Thomas Petersen, som er på dataanalyse, og det er sådan et kick-off møde, hvor der er fremmøde, så det vil sige, at man kan møde op på Solbjerg Plads og deltage på kick-off, og hvis man ikke har mulighed for det, hvis man for eksempel er udstationeret og ikke kan komme hjem, så bliver det her altså filmet og livestreamet, så man kan sidde og følge med her. Og i forbindelse med det her online-møde, så bliver der også dannet studiegrupper, så de bliver altså dannet til det her kick-off, og der prøver vi at gøre sådan, det er Ben Favrskov, der plejer at danne studiegrupperne, at man forsøger at sætte folk sammen, sådan, så det passer lidt geografisk, og dem, der for eksempel er i udlandet, at de har mulighed for at komme i gruppe sammen. Så det plejer at lykkes rigtig fint, så grupperne bliver dannet, som man ønsker det. Du råber bare op, Vibeke, hvis der er et eller andet, jeg glemmer at sige. Ja, jeg vil også, det jeg lige tænkte på, du nævnte det samlede forløb. Alle fagene kan jo tages som enkeltfag, så hvis man bare har mod og tid til et enkeltfag, så er det også helt fint at starte med nøjes med et. Hvis det er for eksempel dataanalyse, man ønsker at kvalificere sig på, så kan man godt tilmelde sig det enkelte fag, og ikke hele pakken. Ja, og der kan man sige, at hvis man tager enkeltfag, så er der også noget med, I anbefaler lidt måske, at erhvervsøkonomi er godt at starte med, og det er også en lidt stor mundfuld, kan man sige. Så. Ja, det kan man sige. Nu nævnte jeg jo lige dit fag for at være lidt flink, ikke? Jo, tak. Men det er rigtig nok, at erhvervsøkonomi er et godt fag at starte, fordi det danner udgangspunkt for rigtig meget af det øvrige pensum, man skal igennem på de øvrige fag. Ja. Men det er et stort fag at starte med. Ja, og så med hensyn til eksamen, der er lidt forskellige eksamensformer fra fag til fag. For eksempel i dataanalyse, der foregår det ved en 4 timers sit-in eksamen, hvor man altså møder op og får en opgave, hvor der er tilknyttet et datasæt, og så bruger man så SAS-Jump til at besvare de spørgsmål, der er i datasættet. Så det er egentlig meget centreret omkring, at man bruger det program, som man har lært at bruge i undervisningen. Og det plejer at gå rigtig godt for online-studerende. Jeg tror, at det nok skyldes, at dem, der vælger online-studiet, er jo tit nogen, som har lidt styr på IT i forvejen, og så er de nemt ved at sætte sig ind i et computerprogram. Så I plejer altid at ligge rigtig lunt i svinget med hensyn til karaktererne i dataanalyse. Så er der nogle af de andre eksamener, der er mundtlige, og hvor man altså har fået en case, som man skal tage udgangspunkt i. Og så er der også nogle af eksamenerne, hvor det foregår ved en 24 timers prøve. Og så er der et afsluttende projekt, som foregår i en studiegruppe. Hvis at det er en sit-in eksamen, eller hvis det er i det hele taget med eksamener, så bliver de som udgangspunkt afholdt på CBS, men hvis man bor i udlandet, så kan man altså godt få lavet en anden løsning. Så skal man bare give besked i god tid, så kan man aftale, at man eventuelt tager eksamen på en ambassade, hvor der så bliver holdt øje med, at det nu er en, der møder op, ikke? Men det koster jo så nogle penge, man skal betale til ambassaden for, at de hjælper med det.
Udover de her kurser, vi har nævnt, så er der nogle ekstra supplerende kurser. Der er et kursus i matematik i uge 36 mandag aften, og et kursus også i uge 36 torsdag aften i Excel. Og det er 2 kurser, som jeg står for. Og dem kan vi rigtig anbefale at tage, specielt hvis det er lang tid siden, at man har beskæftiget sig med matematik og Excel. Så er det rigtig godt at få taget de kurser her. I forbindelse med dem er der i øvrigt også en del opgaver, som man kan løse hjemmefra, og det er dem, der bliver taget udgangspunkt i kurserne. Og de her opgaver, det er altså nogle, som er knyttet tæt sammen med erhvervsøkonomi. Der er mange, der har svært ved i erhvervsøkonomi, har svært ved matematikken, så det er en rigtig, rigtig god idé at deltage i de her matematikkurser. Og, må jeg lige sparke ind her, at de supplerende kurser, de er gratis. Ja. Når man er tilmeldt HD i første del, så får man automatisk tilbud om de her supplerende kurser. Ja. Så er der nogle i de obligatoriske fag, der er sådan nogle fælles opsamlinger, altså sådan noget storholdsundervisning, hvor at det bliver filmet, så der kan man også deltage, så det er altså fremmøde, men det bliver også filmet, og udover det, så er der sådan nogle arbejdslørdage i erhvervsøkonomi, og både det her fællesopsamling og arbejdslørdag, det er fra cirka 8 til 15, så det er nogle lange dage, så man kan sige, at hvis man nu bor langt væk, så får man altså noget ud af det, så man ikke skal tage ind til Frederiksberg for undervisning i 2 eller 3 timer, ikke? Så det er et tilbud ud over det online tilbud. Og så ligger der i øvrigt på CBS' hjemmeside på HD1 under online-studie, det er også det link, som står herovre i siden. Der ligger en plan for, hvilke dage, at man har hvilke fag, så der kan man altså se, hvornår fagene ligger inde på CBS' hjemmeside. Og så med hensyn til tilmelding, der skal man tilmelde sig senest den 1. juli i år. Så altså senest den 1. juli i år skal man tilmelde sig. Og man kan altså tage faget i et samlet forløb, eller tilmelde sig som enkeltfag. Og tilmeldingen sker på samme side, hvor man også kan se planen for, hvornår at de forskellige undervisningsgange forløber. Det var så, hvad jeg havde at sige med hensyn til introduktionen her, og så vil jeg give ordet over til Ditte. Medmindre, har du noget at tilføje, Vibeke, jeg har glemt at nævne? Ikke lige umiddelbart. Jeg har svaret lidt på noget ude i siden her, og ja. I bliver bare ved med at spørge løs, og så svarer jeg på bedste vis. Hej Ditte, tusind tak, fordi du vil deltage. Tak. Det var så lidt. Hej. Og velkommen til jer 10 andre. Jamen, jeg har lovet at fortælle en lille smule om, hvad det vil sige at være online studerende. Jeg tror, vi er kommet en slide for langt frem her. Ja. Og så lige en frem. Yes. Jeg læser HD, og jeg læser HD online, og det gør jeg, fordi at jeg har et fuldtidsjob, og jeg har 2 små børn. Faktisk så begyndte jeg på at læse HD i min barsel. Jeg har taget et meget langt tilløb til at komme i gang med HD. Faktisk er det en 14 år gammel drøm, som jeg er i gang med at realisere. Så det har været et stort spring. Jeg synes, at for mig så har det økonomiske i studiet, altså selve erhvervsøkonomien, undervisningen i det har været en lille smule skræmmende, og det er det, der har gjort det. Jeg har været lidt lang tid om at komme i gang, og næsten færdig med HD i første del, og det er simpelthen en fornøjelse. Jeg nyder det virkelig. Jeg har valgt online af de her årsager, som I kan se her. Det er nemt at tilgå, når man bor langt væk fra København, og der er virkelig, virkelig mange fordele ved at læse virtuelt, men det skal jeg komme tilbage til lidt senere. Så hvis du vil hoppe en slide, Thomas. Ja. Det er dig, der styrer den. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det selv. Jamen, yes. Det kan du også med på. Altså først og fremmest, så det der er en kæmpe fordel for mig ved at læse online, det er, at der ikke er noget fremmøde.
Jeg er ikke bundet af at skulle ind på skolen på bestemte dage, på bestemte tidspunkter. Der er kick-off, og så er der lidt arbejdslørdag undervejs i studiet. Og jeg kan kun anbefale på det groveste, at I deltager i kick-off. Fordi for det første, så giver det der en fornemmelse af de andre studerende. Og så kan der være positive overraskelser undervejs, at der rent faktisk er nogen, I kender. Al undervisning undervejs, uanset om det er virtuelt, eller om det er noget, som foregår inde på CBS, så bliver det optaget, og så er det tilgængeligt på Learn i hele studieperioden. Og det er en stor fordel. Det er noget, jeg har glæde af på nuværende tidspunkt, hvor jeg er i gang med det, eller netop har afleveret det afsluttende projekt. Lidt omkring teknik, Thomas var inde på det. Kablet internet, det er en rigtig, rigtig god idé. Hvis I kører på wifi, så vil I opdage, at det er ikke nok. Jeg kan også se ude i deltagerlisten her, at det svinger lidt mellem 8 og 10 deltagere. Det er fordi I hører af. Det kræver god båndbredde, og det kræver et stabilt net at køre det her. Specielt hvis der er store præsentationer og Excel indover. Så hvis I kan sidde på kablet internet, så hjælper I helt klart jer selv. En anden ting, som jeg også vil anbefale fra starten, det er, at I får et ordentligt headset med en mikrofon, der er integreret, som I kan se både Vibeke og jeg sidder med. Det er ikke nødvendigvis noget, I skal bruge i undervisningen, fordi I selv skal kommunikere med underviseren, fordi det er ikke alle fag, man gør det. Man gør det vi har gjort det i et enkelt fag undervejs, hvor vi skulle tale med læreren. Men I får brug for det, når I skal kommunikere med jeres gruppe, fordi det foregår også virtuelt. Og det er simpelthen ikke til at sidde med et lille mobil headset, hvor man har det ind i. Det holder ikke, lyden er ikke god nok, og komforten er ikke god nok. Hvis I har mulighed for det, det er absolut ikke et must, men hvis I har mulighed for det, så har jeg fundet, at det var en stor fordel at have 2 skærme. Så på den ene skærm, der kører undervisningen, og på den anden skærm, der har man noterne liggende. De noter, man samler sammen undervejs. Det er ikke alle fag, hvor I kan anvende de her noter direkte, når I skal bruge det til eksamen. Men eksempelvis Thomas' fag her med dataanalyse, jamen der har man faktisk mulighed for at have oplysninger med på en USB-nøgle, når man går til eksamen, som man kan lægge op på den PC, som man anvender inde på CBS. Så der har man mulighed for at skabe en ramme omkring den her opgave, som man skal skrive. Det er en god idé at gøre det hjemmefra. Det er en fejlprioritering at gøre det undervejs til eksamen. Der er 4 timer ikke nok. Lidt praktik, som Thomas han var inde på, også undervisningen, den ligger 1 til 2 gange om ugen. Med undervisning fra kl. 20 til kl. 23, og det afhænger af faget og underviseren. Der er den korteste undervisning, jeg har været ude for, jamen det har været 45 minutter, hvor vi starter kl. 20 og er færdig 20.45, og så har vi været igennem den del af pensum, som vi skulle have den dag. Og det var fint, og det var dækkende, og det var nok. Jeg har også oplevet, at vi har siddet fra 20 til 23.30. Det er lang tid, man er træt til sidst, og kan man ikke stå distancen, jamen så har man igen fordelen ved, at det bliver optaget, og man kan se det efterfølgende. Det er virkelig en stor fordel. Og en fordel, som man jo på ingen måde har, hvis man er fremmødestuderende. Jeg har flere kollegaer, som læser HD, og vi er nået lige langt i studiet. Og jeg kan jo se, at i forhold til eksamensforberedelse, så har jeg en stor fordel i videoerne, som ligger og er tilgængelige. Alle eksamener, der skal I planlægge fremmøde. Der er en enkelt prøve undervejs, en weekendcase på erhvervsøkonomi. Den skal uploades, der er ikke fremmøde. Den er heller ikke en rigtig eksamen, men man skal bestå den for at kunne komme videre på studiet. Men ellers, så er det altså fremmøde, så det skal I huske. Så lidt omkring relationer. Et rigtig godt råd, det er, at man fra starten træffer en beslutning om at være aktiv i timerne. Og det er ekstremt angstprovokerende. Det kan lige så godt afsløre med det samme og være helt ærlig omkring, fordi man åbenbart afslører sin uvidenhed og sine manglende kompetencer over for op til 45 fremmede studerende, som man kun kan se navnet på, og man overhovedet ikke kender. Men hvis ikke man gør det, hvis ikke man er aktiv i timerne, jamen så har man bare ikke samme læring. Jeg har også oplevet, at det giver en langt bedre relation til lærerne, og det giver en... tak, Thomas. Det giver en langt bedre relation til lærerne, og det gør bare, at undervisningen bliver mere dynamisk og interaktiv, end hvis det er envejs kommunikation hele vejen igennem. Endnu en fordel, det er faktisk også, at I får et indblik i de andre studerende.
der også er aktive, og deres kompetenceniveau afdækkes i nogen grad. Og det kan godt være en fordel, når man kigger på de næste par punkter, fordi en af de ting, jeg blev mærke til kick-off, som jeg deltog i, det var Ben Favrskov, som jeg var nede og hilse på, da vi var færdige på kick-off. Han ønskede mig held og lykke med studiet, og jeg tænkte, held og lykke, hvorfor? Jeg skal da ikke have held og lykke med det her studie, det er da bare lige. Og han havde godt nævnt på kick-off, at der ville være et stort frafald, og at holdet så anderledes ud efter jul, og nu kan jeg bare konstatere, at det er absolut ikke tomme ord. Vi startede 5 i gruppen, og da vi nåede december, der var jeg alene tilbage, der var de 4 andre droppet ud. Og det er ikke sjovt, fordi min erfaring er, at en gruppe er rigtig, rigtig vigtig som støtte i den her sammenhæng. Jeg tror ikke, at jeg personligt var kommet igennem en gruppe uden nogen at støtte mig til. Og da jeg stod i den situation, at jeg manglede en gruppe, og at jeg var helt alene, så kom det mig faktisk til, så var det en stor fordel, at jeg havde været til kick-off, hvor jeg havde set nogle af de andre studerende, og vi havde haft noget kommunikation undervejs i løbet af undervisningen. Fordi nu har I ikke oplevet det så meget i dag, hvor det bare er præsentation, men det vil I se, når I kommer til at deltage i selve undervisningen. I dag er det kun Vibeke og Thomas, der svarer på spørgsmålene herinde, men når I går live med rigtig undervisning, jamen, så får man stor hjælp af de andre studerende også, hvis man stiller spørgsmål, fordi lærerne er presset, det er et stort pensum, man skal igennem. Og hvis der er et spørgsmål, som lærerne ikke nødvendigvis ser, jamen så er der altid en anden studerende, som har set spørgsmålet og som kan svare. Så det er, selvom det er en lidt speciel måde at læse på, jamen så er der faktisk rigtig gode relationer, selvom man aldrig har mødt folk før. Og det er en positiv oplevelse. Yes. Næste slide. Undskyld. Tak. Ja, det her er lidt en gentagelse af det, som Thomas han også havde. De fag, jeg har været igennem, her har jeg så skrevet, hvilke valgfag jeg har valgt. Den første eksamen, man er igennem, og det første fag, man er igennem, det er dataanalyse med Thomas. Det er det gode gammeldags statistikfag, og det er fuldstændig rigtigt, hvad Thomas siger. Det handler om at lære SAS Jump at kende. Og det er et program, som man downloader, får adgang til at downloade gratis, når man først er tilmeldt studiet. Og det er et slags add-on til Excel. Det er nemt at bruge, og det er ikke kompliceret. Og når man skal til eksamen i dataanalyse, så er det en 4 timers skriftlig eksamen, hvor man har mulighed for at tage hjælpemidler med, så man kan have den her ramme omkring opgaven med på en USB-nøgle, som man kan lægge på PC'en, og så arbejde med den i løbet af eksamen. Erhvervsøkonomi er, som også allerede nævnt, et stort fag. Og der er første hurdle, man skal over her i erhvervsøkonomi, det er en weekend case, som skal bestås. Den ligger omkring jul, og den skal man igennem alene. Det er en individuel prøve, man skal præstere her. Og den, der skal man vide, om den erhvervsøkonomi-eksamen, har jeg lavet mig fortælle, og så må I andre jo rette mig, hvis det er forkert, at den er indført som en hjælp til os studerende, fordi det er et komplekst pensum, man skal igennem på erhvervsøkonomi. Og ved at lave en weekend case midtvejs, som man skal bestå, så sikrer man sig, at de studerende de har et pitstop, hvor de kommer igennem hele den del af pensum, som de har haft på daværende tidspunkt, og så der er en solid base at arbejde videre på, når man kommer hen til den næste del af pensum efter jul. Weekendcasen bestås eller dumpes. Så skal den tages om, og bestås den, så fortsætter man på studiet. Dernæst så kommer man op i en 7-døgns-case, som man skriver i en gruppe, og det er pinedød nødvendigt, at man har en velfungerende gruppe. Det er en større case, men den er mere overskuelig, fordi man har 7 døgn til at løse den. Den afleverer man også elektronisk, altså både weekendcasen og 7-døgns-casen uploades inde på Learn. Der er ingen problemer i at uploade, altså teknikken fungerer rigtig, rigtig fint hele vejen igennem. Specielt hvis man husker at køre på kablet internet. Når man har uploadet eksamenscasen her, eller den her 7-døgns-case, så skal man op og forsvare den mundtligt. Og jeg havde Ben Favrskov som lærer, og selve eksamen her foregår sådan, at man lærer nogle økonomiske modeller, som man skal kunne tegne til eksamen, så man tegner rigtig, rigtig meget inden til erhvervsøkonomi, den mundtlige erhvervsøkonomi-eksamen. Samfundsøkonomi bygger oven på erhvervsøkonomi, og det var et fag, der i hvert fald for mig var lettere at tage fat på, fordi at vi fra erhvervsøkonomi havde fået nogle basale værktøjer, som kunne anvendes direkte over i samfundsøkonomi.
Samfundsøkonomi, der skulle vi have et headset med mikrofon, fordi den underviser, som jeg havde på samfundsøkonomi, han ville gerne have mere interaktion med de studerende, så han ville gerne have, at vi brugte mikrofonen og talte, i stedet for at vi brugte chatten. Det fungerede lidt blandet, vil jeg sige, fordi vi var godt opdraget af Thomas og Bent, der gerne ville have, at vi brugte chatten. Men det er også et spændende fag, så det er gode fag, man kommer igennem. Eksamen her i samfundsøkonomi, det er en 4 timers skriftlig eksamen, og der er ingen hjælpemidler. Og det kan også være en lille smule angstprovokerende, men igen, eksamen er ikke skruet anderledes sammen, end at man skal kunne bestå med den viden, man har om pensum. Så har man erhvervsret, og det er et af de sidste obligatoriske fag, man har her. Det er en 24 timers eksamen, som foregår hjemme. Det vil sige, at jeg kan kun anbefale at tage fri den dag og prioritere tiden til at få skrevet den her eksamensopgave. Man bruger ikke helt nødvendigvis 24 timer, men man bruger mange timer. Og når man er færdig med den, så uploader man også den. Så det er altså heller ikke en fysisk stedprøve, hvor man skal møde op. Det foregår hjemme. Så valgte jeg det valgfag, der hedder strategi, fordi jeg har behov for, at det skal foregå online. Jeg har ikke mulighed for at møde op. Strategi bygger oven på erhvervsøkonomi, og vi fortsatte med samme lærer, som vi havde haft i erhvervsøkonomi, hvor man som eksamensopgave skal skrive en 5-siders synopsis. Der bliver udleveret en case virksomhed, som man skal analysere noget på, skrive noget om deres strategi, og så forsvarer man den her synopsis ved en mundtlig eksamen. Erhvervsøkonomisk metode, jeg skulle måske lige sige, jeg valgte også udvidet erhvervsret, nu fik jeg lige sprung med den over, det er også et valgfag. Syvdøgnscasen, nej, der er tid til at arbejde ved siden af. Vi gjorde det i min studiegruppe, at vi tog, jeg tror det var 2 fridage fra arbejde, og så tog vi weekenden til brug, og så kom vi igennem. Så det er ikke sådan, at du skal lægge ferie hele ugen overhovedet. Men en ting, som jeg må sige igen, det er, at I skal træffe en beslutning om jeres ambitionsniveau. Det er afgørende for, hvor lang tid der skal lægges. Og nu har jeg et ret højt ambitionsniveau. Jeg har ventet lang tid på at komme i gang med studiet, jeg har glædet mig til det, og så skal den bare også have fuld hammer, nu er jeg i gang. Så der bliver lagt, jeg lægger mange timer, det gør jeg. Erhvervsøkonomisk metode er det sidste obligatoriske fag, og der lærer man at forholde sig til, hvis man siger, at der er en intens konkurrencesituation på et marked, jamen så skal man faktisk definere, jamen hvad er et marked egentlig? Altså det er geografisk afgrænset, eller er det afgrænset af nogle produkter, eller og hvordan definerer man konkurrenceintensitet? Er det antallet af udbydere på det her givne marked, eller hvordan skal man definere det? Så det handler rigtig meget om de definitioner, man arbejder med i analysearbejdet. Og det er også en 4 timers skriftlig eksamen, og der må man gerne have hjælpemidler med. Ikke tekniske hjælpemidler, det vil sige, at man må have bøger og noter med. Så hvis jeg har skrevet en masse noter på jeres 2 skærme undervejs i undervisningen, så skal I huske at have dem printet til den her eksamen. Det afsluttende projekt, det er det projekt, som er tværfagligt og som binder alle fagene sammen. Det vil sige, at primær fokus ligger på erhvervsøkonomi. Og så har man mulighed for at tage nogle valgfag eller andre supplerende fag med ind. Man vælger selv en virksomhed, som man skriver om, og der udarbejder man en case, og det er også noget, som foregår på gruppebasis. Man kan gøre det individuelt, men så skal man have dispensation, hvis man skriver alene. Vi har netop afleveret, jeg skal op til eksamen om præcis 17 dage, men hvem holder øje med tiden i den sammenhæng? Og der skal jeg op og forsvare den ved en mundtlig eksamen. Som vi skriver her, at man skal regne med gennemsnitligt 20 timer om ugen, både for online og for fremmøde, og det er med undervisning, forberedelse, eksamenslæsning og opgaveskrivning. Jeg vil sige, at da jeg startede her på studiet, så tænkte jeg, yeah right, så mange timer kommer jeg ikke til at lægge.
way too much, jeg skal bare lige klare mig igennem, jeg skal bare lige bestå, og så må jeg lægge et lavere timeantal, fordi det kan jeg ikke presse ud af mit liv på nuværende tidspunkt. Og så kom den allerførste eksamen, og så fandt jeg ud af godt, jeg bliver lige nødt til at finde de her timer. Jeg ligger ikke helt på 20 timer. Det har jeg ikke gjort, men jeg vil sige 15 timer, det er absolut realistisk. Og det skal man forholde sig til, fordi det er et meget givtigt studie, men det er ikke et studie, man kommer sovende igennem. Det er det ikke. Når I skal, ja, det svinger. Og der er helt klart, altså op mod eksamensperioden, der skal I forvente, at der vil I opleve et større pres, afhængig af jeres ambitionsniveau. Og så er der andre perioder, hvor man lige godt kan nå op til overfladen og trække vejret. Og igen vil jeg sige, jeg må igen fremhæve fordelen ved, at det er virtuelt. Er man forhindret i perioder i at følge undervisningen, jamen, så ligger det online tilgængeligt og venter på jer. I kan se det, og I kan gense det, og I kan gense det mange gange, hvis der er dele af pensum, som bare ikke kan sidde fast. I kan følge det fra den anden side af verden. Min første studiegruppe, der havde jeg en gut med, som kom til Iran og fulgte undervisning med dernede fra. Jeg har selv fulgt undervisningen fra Indien, da jeg var der, så det er absolut en fordel. Tilbage til grupperne. Når I nogle studiesammenhæng skal arbejde i grupper, så må jeg virkelig anbefale, at I forventningsafstemmer fra starten. Og det er alle i gruppen, som skal sige noget her. Det er ikke nok, at der er nogle få, som tegner gruppen, og så er der nogle få, som hænger med som det tynde øl. Fordi det bliver afslået meget, meget tydeligt, og det bliver et irritationsmoment. Man bør blive enige om mødeformen, om det er virtuelt eller fysisk, og den sammenhæng, der er en stor fordel, at når de første grupper bliver sammensat, at der bliver kigget på geografi. Det giver rigtig god mening. Så skal man blive enige om det her ambitionsniveau, og så skal man aftale en konsekvens, hvis ikke ambitionsniveauet og aftaler bliver overholdt. En lille anekdote, uden at jeg skal spilde jeres tid med det, i det her afsluttende projekt, som vi netop på mit hold har bokset med, der havde vi en situation i min gruppe, hvor vi har været 3 studerende, som har fungeret rigtig, rigtig godt sammen, som havde taget en 4. student, der blev ind i gruppen. Og selvom vi mente, vi havde forventningsafstemt tilstrækkeligt, så endte det faktisk med, at en uge før vi skulle aflevere, der var vi nødt til at ekskludere ham fra gruppen, fordi han ikke overholdt nogle aftaler. Og det er en ubehagelig situation at stå med 3 dage før man skal aflevere en eksamensopgave, fordi så er der en del, der skal skrives op. For der er selvfølgelig intet af det, som han har udarbejdet, der kan indgå i opgaven på nogen måde. Så aftale en konsekvens, og så handle på det, hvis I oplever, at det bliver nødvendigt. Jeps. Lidt fordele og lidt ulemper. Jamen, en konsekvens her for os, Sylvester, det var, at vi ekskluderede det gruppemedlem, som ikke så sig i stand til at bidrage yderligere til gruppen. Det kan jo også være i den sammenhæng, altså vi gjorde faktisk det, at vi lænede os op af vores vejleder i den sammenhæng, havde en dialog med vejlederne for at sige, vi har den her situation, vi har handlet sådan her indtil videre, vi har sagt sådan her, vi har sat de her deadlines, og brug for hjælp til at komme videre, fordi lige nu så kommer det til at koste hele gruppen vores afslutning. Så vi træffede en barsk beslutning om at smide gruppemedlem ud. Ulemperne ved studiet her, fordi der er selvfølgelig nogle ulemper, det er, at man er mere alene om studiet her. Inden møde, der har man typisk undervisning mandag, onsdag eller tirsdag, torsdag, hvor der er 4 timer i starten af ugen til teori, og 4 timer i slutningen af ugen til øvelsesopgaver. Og det har man ikke her. Så undervisningen på virtuelt studie er mere komprimeret. Det gør også, at man er nødt til at arbejde meget intensivt på egen hånd, hvor man ikke nødvendigvis sidder med gruppen. Selvfølgelig kan man kommunikere
mail eller telefon, eller hvad man nu end synes. Man får også et online møderum herinde på Adobe Connect, hvor man kan mødes med gruppen, og man kan arbejde i rummet fuldstændig, som I ser, der er i dag med ting, der bliver uploadet. Og så skal man vide, at de her geografiske afstande kan gøre fysiske møder svære, specielt hvis man kommer i grupper med nogen, der bliver udstationeret undervejs. Men fordelene overstiger for mit synspunkt langt de ulemper, der er. Igen, al undervisning optages, der er intet fremmed, og der er større fleksibilitet. Det er bare for mig den eneste mulighed, hvis du har lyst til at læse HD, så er det virtuelt. Yep. Så tror jeg har 2 slides mere. Yes. Tidsforbrug afspejler ambitionsniveau igen. Som sagt, så har jeg et højt niveau, altså et meget, meget højt forventningsniveau til mig selv i den her sammenhæng. Og jeg må sige, at dataanalyseeksamen hos Thomas, det var et wake-up call, fordi den første gruppe, jeg var i, der havde vi faktisk aftalt, at vi ikke ville komme til at lægge de her gennemsnitlige 20 timer om ugen, fordi det var ikke muligt for os. Men der indså jeg, at de her 15 timer om ugen som minimum, det er helt skævt. Der vil være perioder med høj arbejdsbelastning, og når I har 24 timers eksamen, så er det altså realistisk, at I kommer til at sidde i mange timer og arbejde med problemstillingen. Så det afsluttende projekt kræver meget tid, det kræver meget koordinering. Det er klart, står man med en gruppeudfordring, som vi gjorde, så koster det ekstra ressourcer. Og har man en gruppe, som bare kører, jamen så kommer man lettere igennem. Men det er, I skal forvente at bruge noget tid, hvis I forventer at gennemføre studiet med et godt gennemsnit. Og Vibeke, som Vibeke skriver her, at der er mulighed for at få et godt resultat. Det er der. Altså jeg har i hvert fald nogle resultater selv, som jeg er ret stolt af på min eksamen. Jeps, og den sidste slide. Ja. Træf en beslutning. I skal ikke gøre det her, uden I har truffet en beslutning om at gå all in. Det er det værd, vil jeg sige. Det kan sagtens lade sig gøre. Hvis man har en situation som min, hvor man starter, mens man er på barsel, fuldstændig tåbeligt, men det gjorde jeg, og samtidig har et fuldtidsjob, jamen så er det vigtigt, at I har et bagland, der støtter jer. Jeg vil sige om lærerne, at det har været en fornøjelse. De er virkelig, virkelig dygtige og meget, meget engagerede, og altså den responshastighed, man får svar, hvis man skriver et spørgsmål til en af sine lærere, jamen så får man svar meget, meget hurtigt, så det er jeg faktisk imponeret over at se den lærerstab, hvor dedikerede de er. Og i den sammenhæng, der kan jeg kun anbefale, hvis I kommer ind og skal læse det her, at så skal I søge den video frem, hvor Thomas han forklarer en normal fordelingskurve ved at agere en gryde med popcorn, der popper. Det er alle pengene værd at se ham sidde og sige pop, pop, pop. det var ret underholdende. Og sidst men ikke mindst, altså det er en kæmpe tilfredsstillelse at gennemføre det her studie. Det giver virkelig, virkelig meget. Så jeg kan kun sige, at I bør virkelig gøre det. Tusind tak. Ja, det var alt for mig. Tak, Ditte. Det var super godt. Du er altså rigtig god til at forklare, fordi du har jo prøvet de her ting, så hvis jeg sidder og forklarer et eller andet, så giver det ikke så meget mening, som at høre det fra en, der har prøvet, hvor hårdt det er, kan man sige. Når man sidder på den anden side af bordet, så er det jo ikke det samme. Så vi vil gerne klappe alle sammen. Det var rigtig, rigtig godt. Tusind tak. Meget, meget flot. Så husk at klappe af Ditte, ikke? Tak, Sylvester. Tak. Jeg kan se, der er bifald til. Skal jeg lige svare på Sylvester? Ja, lige præcis. Ja, men det er fuldstændig rigtigt, Sylvester. Man er mere alene ved det her studie. For mig har en studiegruppe været god, hvis der har været faglige spørgsmål, jeg har skulle vende, fordi nogle gange så kan andre studerende have en anden måde at forklare pensum på,
end underviseren selv. Plus de problematikker, man oplever ved at skulle jonglere studie og arbejde parallelt. Der kan det være godt at have en studiegruppe og læne sig op af. Ja, specielt det du nævner med den måde, at lærerne forklarer det på. Det kan godt være, at man sidder og forklarer lidt for teknisk, og når man er i en studiegruppe, hvor man diskuterer de her ting, så er både den, der forklarer det, og dem, der hører efter, de er jo nødt til at tage stilling til det, de beskriver på en anden måde, så man får altså en anden vinkling på tingene ved at have nogen at spare med en studiegruppe. Så det synes jeg også er... Ja, altså jeg kan give et enkelt eksempel, fordi nu har jeg netop flere kollegaer, som læser HD parallelt med mig selv, men på fremmøde. Og da vi på erhvervsøkonomi havde nøgletal som emne, at det var den del af pensum, vi var igennem, der havde vi her på virtuel studie, jeg tog tid på det, vi havde 20 minutters undervisning i alle nøgletal. Hvor mine kollegaer, som læste fremmøde, de havde først 4 timers teori, og så havde de 4 timers opgaver om samme emne. Og det er selvfølgelig et meget, meget ekstremt eksempel, men det gør, at efterfølgende, så i studiegruppen, så vender vi så, okay, de her nøgletal, hvordan kan vi egentlig arbejde med det, og hvordan har vi forstået det, og hvordan skal de grupperes for, at man kan bruge. Så det håber jeg svarer på det spørgsmål, Sylvester. Jeg tænkte også på, mens at I sidder og spørger lidt, så kunne vi måske, jeg prøvede at lave sådan en lille undersøgelse, så vi lige kunne høre om, hvad folk de beskæftiger sig med. Det vi gjorde sidste år i dataanalyse, der begyndte jeg at bruge sådan nogle quizzer meget i undervisningen, og der var det hedder, altså også for at man ikke falder i søvn, for samtidig til dataanalyse, så blev det lidt lang tid, man sidder, uden at der sker andet, end man sidder og ser fjernsyn. Så vi har brugt meget nogle Kahoot-quizzer undervejs, hvor at man så får et datasæt, som man skal forsøge at beregne i. Så det havde jeg også tænkt mig at gøre igen i år, og prøve ikke at lave dem for lange, så det bliver for sene møder. Men det plejer altså at være meget godt. Men her der er så en lille quiz, hvor at I kan svare på, hvad branche I er i. Så det håber jeg håber, den står tydeligt, at I kan se den. Og så kan jeg lige svare på dit spørgsmål imens, Mikkel, hvor ofte vi mødes fysisk i studiegruppen. Jamen det gør vi sådan set kun, når vi har gruppeopgaver, som vi har skulle lave sammen. Så vi mødtes fysisk, da vi skulle lave 7-døgnskassen i erhvervsøkonomi sidste år, altså på første år. Og så har vi mødtes fysisk nu her, da vi har skulle skrive det afsluttende projekt, fordi det også skulle skrives fælles i gruppe. Så derudover så har vi ikke mødtes fysisk egentlig. Vi har så i gruppen på den måde, så kan man sige, der er en enkelt studiekammerat, som jeg gerne vil træne lidt mere. Så vi har mødtes 4 gange, alt i alt i forhold til erhvervsøkonomi, hvor vi har tegnet de her modeller, som man skal kunne tegne til mundtlig eksamen i erhvervsøkonomi. Hvor vi står ved et whiteboard, og så har vi, det er 52 modeller i det hele, man skal kunne by heart. Så der er lodtrækning, vær sød at tegne ekspansionsvejen og forklare, hvordan den ser ud, og forklare formerne. Så der har det har været hardcore eksamenstræning, vi har lavet der. Men ellers, ja, kun når vi har lavet gruppearbejde, altså gruppe op skulle afleveres eksamensopgave. Og der kan jeg jo også lige tilføje, Ditte, at det er ret vigtigt, at man prøver at få styr på matematikken fra starten, ikke? Med erhvervsøkonomi. Det er noget, mange knækker halsen på. Ja, jeg vil sige, de 2 kurser, som du udbød, Thomas, inden for Excel og matematik, det var en stor hjælp, for det altså nu, der er mange, det er mit indtryk, at dem, der læser virtuelt, de er lidt ældre, som jeg også selv er, jeg er 39, så det er nogle år siden, at man har haft integral og differentialregning, og det er en stor hjælp med det kom i Thomas' brush-up-kursus. Okay, men I spørger bare løs, inden at vi går i gang med en lille prøveforelæsning, ikke? Hvis I har flere spørgsmål.
Det var da utroligt. Jeg synes, at vi må have dækket det hele. Du har været dygtig, Ditte. Der er folk, de har fået svar på alt, hvad de... Man behøver ikke tilmelde sig, Sylvester, til de her supplerende kurser. Der logger man bare på. Ja, og der er information om det også på Learn. Ja. Når man bliver studerende på CBS, så får man en CBS-mail, som man kan videresende til sin arbejdsmail, sådan så man ikke skal holde øje med en mailkonto inde på Learn. Learn er det platform, man arbejder meget ind på. Og jeg finder lige den der linket til det der test. Ja, til testen. Ja. Ja. Jeg kan se det der med, hvor stor en andel af online-studerende, der gennemfører den første del. Der har vi cirka en 50-60 stykker, som gennemfører det årligt på det første del. Og så på hele HD. Man kan jo ikke tage alle vores HD-anbefalingslinjer online. Lige nu der har vi en HD International Business, som er online. Og de har vel omkring 30 dimittenter om året. Og vi får flere online fag efterhånden. Vi har fået en online fag på noget, der hedder HD Innovation Management, som er helt nyt. Så det er noget, der bare vokser. Okay, der er måske lidt flere spørgsmål, eller? Ej, det lyder godt, Sylvester. Super. Men skal vi så slutte med spørgerunden, og så gå over til prøveforelæsningen, tror jeg? Ja. Må jeg sige noget? Ja. Lige afsluttende og sige pænt farvel også, så sender I selvfølgelig bare mig en mail, hvis I har nogle spørgsmål. I kan sende den til den, der hedder hd1@cbn.dk. Jeg skriver den lige i tråden her også. Jeg kan lige skrive. Hvis der skulle være noget, I brænder ind med og kommer i tanke om senere på aftenen måske. Og så vil jeg ellers sige, held og lykke med valget. I skal være mere end velkommen i hvert fald, og så spørger I bare, og fortsat en god aften. Ja. Hvis jeg må komme med en afsluttende kommentar også, så kan jeg kun sige, at jeg synes, det er super positivt, at I er med her. Jeg vil kun anbefale, at I gennemfører studiet. Jeg sidder som ansvarlig for rekruttering, og når jeg læser CBS, så lægger jeg vægt på dem, der har læst en HD fra CBS. Så det gør jeg attraktiv. Ej, tak, Ditte. Nå, det kan være, at det lige kommer. Ja, Josefine, er du norsk, eller? Der plejer at være en del nordmand på HA i hvert fald, og det plejer at gå fint med opgaverne. Svensk, ja. Men jeg ved ikke om, Vibeke, der er der ikke krav til, at det skal, er det ikke fint med svensk og norsk i opgaverne? Jeg plejer ikke at have noget imod det, men... Der er ikke noget problem med nordiske sprog, altså der er måske ikke alle, der kan islandsk, men i hvert fald svensk og norsk, det kører fint, så det er ikke noget. Og bøgerne er på engelsk. Ja, lærebøgerne er på engelsk. Selv tak. God fornøjelse. Ja, tusind tak. Okay, så vil jeg gå over og dele mit skrivebord, og så vil jeg holde en lille mini-forelæsning i lidt Excel. Man kan sige, at nu har vi jo ikke så meget tid her, men vi hopper lige ud.
Og så skal jeg lige have chatten på her. Er der en, der lige kan skrive, om I kan se mig? Om I kan se min skærm nu? Bare lige så jeg er sikker på, at I er med. Super. Det ark, jeg lagde i starten i chatten, det kunne være, at jeg lige skulle tage det igen. Jeg skrev det lige hurtigt ind, hvis I ikke fik hentet selve den fil der. Det Excel-ark her, det vil jeg bruge til at forklare lidt omkring, hvordan at man kan regne forskellige ting ud i Excel. Hvis vi nu forestiller os, at vi har nogle observationer fra en aktie, det daglige afkast, det kunne for eksempel være trykaktien, hvor man 3 tilfældige dage har beregnet det daglige afkast på aktien, det vil sige, hvor mange procent den har givet i afkast. Det er et meget simpelt eksempel, hvor jeg jo altså så har tilladt mig at afrunde ret groft. Så hvis vi leger den ene dag, har man 2% i afkast, en anden dag har man 3%, og en tredje dag har man 4%. Så kunne man være interesseret i at beskrive ud fra de her observationer, hvordan afkastet er generelt. Og det man typisk vil bruge her, det var at beregne gennemsnittet. Så hvis man skal beregne det gennemsnitlige afkast for trykaktien, så kunne man gå ind og skrive lig med i en celle, og så kunne man skrive middel, hvis man har en dansk version af Excel. Hvis man har en engelsk version, så vil man skrive average her. Så kan man lyse de celler op, som man ønsker at beregne gennemsnittet eller middelværdien for. Og det gør jeg så her. Jeg trykkede på den første og trak ned. Så nu står der middel, parentes begynd, A2, kolon til A4. Det er ikke sikkert, at I har samme separator mellem A2 og A4. Det kommer an på, hvad version og styresystem man har. Men det har jeg altså her. Og så får jeg så, at gennemsnittet det er 3. Og det er jo beregnet ved, at man siger 2 plus 3 plus 4, som er 9, og dividerer med 3. Det er sådan, vi beregner gennemsnittet. Her der kan man jo sagtens regne det ud i hovedet, fordi der er jo kun 3 observationer. I virkelighedens verden, hvis man ønsker at beregne et gennemsnit, så har man jo flere observationer, for at man er sikker på, at den population, som man ønsker at udtale sig om, den beskrives ordentligt ved den stikprøve, man har. Nu sagde jeg jo så et nyt ord her, population. Når vi taler om population, så mener vi den gruppe, som man ønsker at udtale sig om. Så hvis jeg ønsker at udtale mig om trykaktien generelt, hvad afkast der er på den, så taler jeg altså om, at trykaktiens dagsafkast, det er min population, og så har jeg en stikprøve, som normalt vil bestå af mere end 3 observationer. Så de 3 observationer her er stikprøven, og så populationen, det er altså trykaktiens dagsafkast generelt. Og for at beskrive det, så kan jeg for eksempel beskrive det ved at se på gennemsnittet, som jeg så gjorde her. Og hvis vi så forestiller os, at når det nu er sådan noget som aktier, så kan man sige, jamen det er jo selvfølgelig rart at have et højt dagsafkast. Så hvis der er et højt gennemsnit, er man glad. Men en anden ting, der også er utrolig vigtig for investorer, som jo er risikoaverse, det vil sige, at man er nervøs for risiko, man vil gerne undgå risiko, så et andet meget vigtigt nøgletal for investorerne, det er, at der ikke er særlig stor variation i afkastet. Så man vil hellere have, at afkastet er næsten det samme hver gang, at der ikke er så stor variation. Og den måde, vi kan beregne, hvad afvigelsen typisk er, det er ved et tal, vi kalder standardafvigelsen, og det er lidt bøvlet at finde frem til, men lad os prøve at gøre det her. Det vi kunne starte med, det var for at gøre det lidt nemmere for os selv, så i Excel, så kan man tage en gruppe af tal og lyse dem op, og så give dem et navn. Her er jo kun 3 tal, så det er relativt hurtigt bare lige at trykke og trække hen over de 3 celler, jeg er interesseret i, men jeg kunne, hvis det var mange tal, lyse dem op en gang, og så give dem et navn, og så bare referere til navnet hver gang, så slap jeg for at sidde og lyse dem op hver gang. Så her kunne jeg for eksempel skrive afkast oppe i den rubrik her og trykke Enter. Så nu ved Excel, at hver gang jeg refererer til afkast, så refererer jeg lige præcis til de 3 celler her. Så hvis jeg var interesseret i at beregne, hvad det typiske afkast er
som jeg også kalder for standardafvigelsen, hvad den typiske afvigelse fra gennemsnittet er, så kan jeg gøre det ved at finde den, der hedder standardafvigelse S for stikprøve. Så jeg tager den, der hedder stdafv.s. Hvis man har en engelsk version, kan den godt hedde stdev, og så .s for sample eller stikprøve. Så S'et står for stikprøve eller sample, og vi tager altid den, der står et S på. Ikke den, der står P for population, men den, der står S på. Så jeg klikker på denne her, og så tager jeg og skriver afkast. Jeg kunne også bare lyse de her celler op. I så godt, nu blev det blåt det her afkast, og det er fordi, jeg Excel genkender det, så når det blev blåt, så er det fordi, jeg nu er det genkendt, så ved den, at jeg præcis refererer til de 3 celler der, så jeg trykker Enter, og så finder jeg ud af den typiske afvigelse fra gennemsnittet af 1. Hvis jeg skulle regne det ud i hånden, var det altså noget mere bøvlet, men for en god ordens skyld gør vi det lige, så man kan se, hvad metoden er. For at beregne standardafvigelsen er jeg nødt til først at finde noget, der hedder variansen. Når jeg har fundet variansen, kan jeg finde standardafvigelsen ved at tage kvadratroden. Kvadratroden betyder, find det tal, der gange med sig selv giver tallet. Så hvis jeg for eksempel skal finde kvadratroden af 4, så skal jeg finde det tal, der gange med sig selv giver 4. Og 2 gange 2 er lig med 4, så derfor er kvadratroden af 4 altså 2. Hvis jeg her lige får Excel til at regne det ud, så tager jeg den, der hedder varians S her, og så skriver jeg afkast, og så får jeg at afkast, eller variansen, den er 1. Det er nøjagtigt det samme som standardafvigelsen her. Og hvis jeg skal regne det ud i hånden, så er jeg nødt til at benytte mig af gennemsnittet. Så for at beregne variansen, skal jeg kende gennemsnittet, og det var jo 3, det fandt vi lige før. Så hvis jeg så vil regne det ud, så er jeg nødt til at tage hver enkelt observation og fratrække gennemsnittet. Det var altså 3. Og så skal jeg sætte det i anden. Sådan der. Nu står der jo A2, det er dagsafkastet for den ene dag, og B2, det er gennemsnittet. Men B2, der vil jeg altså hellere, i stedet for bare at skrive B2, vil jeg hellere låse den celle, fordi så behøver jeg ikke at sidde og skrive den formel hver gang, så kan jeg nøjes med at trække den ned. Så for at låse cellen, så kan jeg skrive $. Så hvis jeg går ind heroppe og skriver $ ind, hvis jeg skriver $ foran totallet, så låser jeg rækken. Hvis jeg skriver $ foran B'et, så låser jeg søjlen. Og hvis jeg sætter $ foran begge to, så låser jeg både søjle og række. Nu er det egentlig ikke nødvendigt at låse søjlen, men det kan jeg lige så godt gøre. Det sker der ikke noget ved. Så her der får jeg altså, at bidraget til variansen for den første observation bliver 1, og når jeg så kører ned efter her, så får jeg så et bidrag, der hedder 0 og 1. Grunden til, at bidraget her er 0, er jo, at dagsafkastet var 3. Når der er en, der hopper fra, det er derude og sejle. Men vi optager det jo også, så hvis det begynder at drille, så jeg optager det jo altså også. Men her der kan man så sige, at vi har et dagsafkast på 3%, og gennemsnittet er 3, så 3 minus 3 er 0. 0 i anden er jo 0, så det bidrag her bliver kun 3. Hernede der bliver det jo så 4 minus 3 i anden, det er 1. Og heroppe var det 2 minus 3, det er minus 1, og minus 1 i anden, det er jo det samme som minus 1 gange minus 1, så det er også 1. Så det her, det er altså de 3 tal, der bidrager til variansen. Og de er alle 3 positive, og det er ret væsentligt. Variansen og standardafvigelsen, som fortæller os noget om volatiliteten i aktien i det her tilfælde, altså hvor stor er udsvingene i aktien. Det er altid positive bidrag, for det hjælper jo ikke, hvis man har negativ afkast og positiv afkast på en aktie, at man ikke ligesom tager højde for, hvor meget afviger de fra gennemsnittet, så man er nødt til at sørge for, at det altid bliver positive bidrag. Det er derfor, at vi sætter det i anden, hvor jeg satte hat 2 på her, det er det samme som at sætte det i anden. På de fleste computere, der ligger det tegn her for at sætte i anden. Det ligger over ved siden af Enter-tasten, så hvis man trykker Shift Enter, så får man altså den hat, vi fik her.
Okay, men jeg er ikke helt færdig med at beregne det her endnu. Jeg bliver nødt til at summe dem her sammen. Det kan jeg gøre med det der sumtegn heroppe, autosum. Og så, det er lidt afhængigt af, hvad version af Excel man har, hvor man har sit autosumtegn. Men jeg har det altså herovre, men det kan godt være, at man har det her også. Så jeg summer sammen her, så skal jeg dividere med antallet af observationer minus 1. Grunden til, at jeg skal trække 1 fra, ikke bare dividere med 3, jeg har jo 3 aktiekurser, men grunden til, at jeg skal trække 1 fra, det er fordi, at jeg ser på en stikprøve, og eftersom jeg ser på en stikprøve, hvor jeg i virkeligheden ikke kender mit gennemsnit og min varians, så er jeg nødt til at korrigere for den ekstra usikkerhed, der er på hvad den sande standardafvigelse er i populationen, som er alle trykaktier. Så derfor skal jeg altså trække 1 fra, når jeg ser på antallet af observationer. Så i det her tilfælde skriver jeg altså, at det er 3 minus 1 i en parentes her, når jeg dividerer. Så det er summen divideret med 2 her. Og det giver mig så 1, som jeg jo også fandt før var variansen. Når jeg kender variansen, så er det nemt hurtigt at finde den typiske afvigelse fra gennemsnittet, som er et mål, vi ofte bruger til at beskrive, hvor volatil en aktie er. Standardafvigelsen er altså det, vi kalder en deskriptor, vi tit bruger til at beskrive variationen i en eller anden variabel. Og her der kan jeg sige lig med, og denne er herovre. Og nu fortæller jeg så om nogle ting, som nok ligger lidt fjern for jer, hvis I ikke lige har haft matematik for nylig. Men når jeg skal beregne kvadratroden af det tal her, så i stedet for at begynde at finde formlen for kvadratroden i x, så er det meget bedre at opløfte i en halte. Når man opløfter en halte i stedet for at opløfte i anden, så er det det samme som at tage kvadratroden. Så her lavede jeg altså igen hatten, som jeg havde før, da jeg satte i anden, og så sætter jeg det i en halte. Det betyder, at jeg tager altså kvadratroden for at finde standardafvigelsen her. Og jeg får altså både standardafvigelsen og kvadratroden her er 1. Og bare lige for en god ordens skyld, så prøver jeg, at variansen står her jo stadigvæk, og så prøver jeg her at skrive standardafvigelsen, og det er jo for S for stikprøven, og det var jo altså for afkast. Sådan. Hvis der er noget, der er utydeligt, eller I ikke forstår, så skriver I det bare i chatten. Jeg kan jo se i chatten her, hvis der er noget i tvivl om, ikke? Så I råber op, hvis der er noget, der går helt hen over hovedet på jer, eller det går for langsomt, eller for hurtigt, ikke? Men vi optager det jo altså også. Okay, hvis vi nu forestiller os i stedet for, at afkastene var 2, 3 og 4, at vi for eksempel havde haft et afkast en elendig dag for trykaktien, hvor den var faldet med 6% for eksempel, så havde vi altså i stedet for haft en standardafvigelse, der hed 5,5 her. Det går godt. Jeg har fået regnet en forkert ud i hånden her. Jeg prøver lige at klikke på de her celler. Når jeg klikker på cellen, og så går herop og klikker, så kan jeg så se, hvordan jeg har regnet formlen ud. Og så har jeg summet den der, og så har jeg fratrukket den der. Det prøver jeg lige at kigge på om et øjeblik. De her to formler for stikprøven, de er i hvert fald korrekte. Jeg kan ikke lige gennemskue. Jeg kommer til at sætte et eller andet forkert ind her. Det beklager jeg, der regner ud i hånden. Men det korte og det lange, det er, at når jeg beregner standardafvigelsen og variansen her, så får jeg nogle tal, der bliver væsentligt højere, når der pludselig er større spredning i observationerne. Så hvis jeg har en elendig dag med trykaktien, hvor den har et negativt afkast, så oplever jeg altså, at standardafvigelsen, den typiske afvigelse fra gennemsnittet, i stedet for at den før var 1, så er den altså nu 5,5. Hvis jeg for eksempel havde oplevet, at den var
10 her, så havde jeg altså også haft en højere standardafvigelse. Så man tager ligesom højde for, at det både kan være negativ og positiv afkast. Hvis der er store forskelle mellem værdierne her, så får man altså taget højde for det. Denne her standardafvigelse fortæller os altså, hvad er den typiske afvigelse fra gennemsnittet. Gennemsnit. Tak, Sylvester. Er det ikke dit gennemsnit, der er forkert med den nye værdi? Jo, selvfølgelig. Tak. Ja, det var godt. Det er godt, du er mere vågen end mig. Det er klart. Tak, Sylvester. Super. Jeg skulle selvfølgelig huske, at nu har jeg jo ikke det gennemsnit fra før, så der må jeg hellere lige skrive middel, og så gå ind og tage de 3 værdier her. Sådan, så passer det. Tak, Sylvester. Det var fint. Jeg havde glemt, at jeg ikke skrev gennemsnittet her. Her rettede den sig jo ikke. Så det var godt. Meget fint. Godt, at I er vågne. Så det var altså det, der var galt. Så nu passer tallene sammen igen her. Den her standardafvigelse, det er en, vi kommer til at se meget til i dataanalyse, og man bruger den også i nogle sammenhænge i erhvervsøkonomi. Og det giver jo også meget god mening, som I kan se her, at det er et aktieafkast, hvor en typisk afvigelse fra et gennemsnit kan være interessant. Det er ikke bare i rent statistisk sammenhæng, men også i mange økonomiske sammenhænge. Hvis vi så prøver at kigge på nogle tal her, så kan vi forestille os, at det rene glas på Nørrebro, at der sidder 10 mennesker og drikker øl. Hvis vi forestiller os, at de 10 celler, der står her, det er deres årlige indkomst. Så de 10 mennesker, der sidder og drikker øl på det rene glas, de har altså deres årlige indtægt noteret her i de 10 celler, der står her. Og hvis man går ind og beregner, hvad gennemsnittet er her, deres gennemsnitsindkomst er, det kunne jeg jo gøre ved at sige lig med. Den fik lige lukket lidt. Sådan. Det kunne jeg gå ind og gøre ved at sige lig med her, og så vil jeg gerne se på, hvad gennemsnittet var ved at sige middel, eller hvis det er en engelsk version, så skriver jeg lig med, og så average. Og så tager vi så de 10 celler her og beregner, hvad gennemsnitsindkomsten er. Så her har vi altså en gennemsnitsindkomst, der hedder 288.658 kroner for de der mennesker, der sidder på det rene glas ude på Nørrebro og drikker øl. Der er middelværdien en god måde at beskrive på, hvad er indkomsten sådan, for de mennesker, der sidder her på det rene glas. Så det er en god måde at beskrive det på. Hvis vi så forestiller os, at Ingvar Kamprad, som er ejer af IKEA, han kommer ind på det rene glas, fordi han godt vil have sig en øl nu, så er det ikke urealistisk. Vi ved ikke helt præcis, hvad Ingvar Kamprad tjener, men det er i hvert fald ikke urealistisk, at han har en årsindtægt på 2 milliarder. Så det er altså 2, og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 milliarder her. Så der sidder altså de 10 mennesker i forvejen, og så kommer Ingvar Kamprad ind. Hvis vi bruger gennemsnittet til at beskrive det her datasæt, hvis vi ønsker at beskrive den typiske indtægt på det rene glas og bruger gennemsnittet til det, så vil der ske det, at når vi regner middelværdien ud her, med Ingvar Kamprad, så i stedet for at gæsterne på det rene glas i gennemsnit tjener 288.000, så sidder der lige pludselig 11 mange millionærer, som altså har en årsindtægt på 182 millioner. Så efter at Ingvar Kamprad kom ind, så er de alle sammen blevet multimillionærer.
Så det man kan sige, det er, at hvis vi bruger gennemsnittet til at beskrive et eller andet datasæt, så skal vi være sikre på, hvad er det, vi ønsker at udtale os om. Hvis vi ønsker at forklare, hvad den typiske gæst på det rene glas, han har i indtægt, så er gennemsnittet ikke nødvendigvis en god deskriptor. Det er ikke et godt mål til at beskrive, hvordan indtægten er. Årsagen til problemet er, at Ingvar Kamprad, han er en outlier. Han er en ekstrem observation, som i virkeligheden ikke er repræsentativ for den typiske gæst på det rene glas. Så han har nok aldrig været der før, han er bare helt tilfældigt kommet forbi, så han er med til at forvrænge det billede, vi har af, hvad indtægten er på det rene glas. Så det man kan gøre i stedet for, det er, at man kan bruge medianen til at beskrive, hvad indtægten er på det rene glas. Hvis man skal finde medianen, så tager man sine observationer og sorterer dem, og så finder man den midterste observation. Hvis man har et ulige antal observationer, som for eksempel 3 observationer, så er det jo bare den anden observation. Hvis man har et lige antal observationer, hvis man for eksempel har 4 observationer, så er den midterste observation, når man skal finde medianen, så tager man de 2 midterste observationer og lægger dem sammen og tager gennemsnittet af dem. Så i det her tilfælde, så vil det altså sige, hvis vi sorterer vores data fra mindste til største, så får vi altså, her er de sorteret, så nu skal jeg ikke lige have de der ude med. Det tror den jeg gerne vil. Så har vi altså her vores observationer. Når vi så går ind og ser, så skal vi altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 observationer ned. Så medianen er altså den midterste observation her. Så medianindkomsten her er altså 276.281. Så medianen, den er altså stabil over for outliers. Vi siger, at medianen er outlier stabil. Den bliver ikke påvirket af en skør observation, som ikke passer sammen med de øvrige på for eksempel 2 milliarder, som her. Så medianen er bedre til at beskrive, hvad den typiske gæst på det rene glas har i indtægt. Så hvis man skal finde medianen, så kan man bare gå ind og sige lig med ME, og så dukker den op her. Så man siger altså lig med og skriver det første af koden til den, og så dukker den op her. Hvis det er en engelsk version, så hedder det bare median også, så det er den samme måde, man skriver det på. Og generelt gælder i Excel, at når man skriver noget ind, hvis man så er i tvivl om, hvordan man skal sætte tal ind i sin formel, så kan man gå ned og klikke på det blå hjælpefelt her. Så har man så muligheden for at se, hvordan at den skal udfyldes. Der er et hjælpeeksempel hernede. Så her kan man altså se, hvordan medianen bliver skrevet op i et eksempel her. Der er også en lille hjælpetekst her, hvor man kan se, hvordan argumenterne skilles ad. I det her tilfælde, der står et semikolon, men det kan være forskelligt. Hos nogen står der et kolon, hos andre står der semikolon, så der skal man lige kigge på sin egen version af Excel. Hvordan skiller man argumenterne ad? Her, der går jeg så ind og tager medianen af de 11 observationer her. Jeg kunne også bare have navngivet den her range ligesom før, men nu har jeg så altså ikke gjort det. Så det er altså dem her, og der kan vi se, at medianen er præcis det her, den midterste observation her. Så medianen, den kan vi bruge til at beskrive et datasæt, hvis vi for eksempel har nogle outliers, som gør, at det ikke er stabilt. Man kan generelt sige, at i det her tilfælde, hvis jeg stillede det op i et histogram, et søjlediagram, så vil jeg kunne se, at der lå en masse observationer med lave indkomster. Så langt herude til højre, der vil jeg altså have Ingvar Kamprads observation. Så mange observationer med små indkomster, og så en lille observation langt herude til højre, hvor Ingvar Kamprad altså lå med sin vanvittigt høje indtægt, årsindtægt på 2 milliarder. Så jeg kunne sige, at hvis jeg tegnede det, så ville jeg have en fordeling, hvor jeg havde en stor klump af observationer her, og så havde jeg en lille bitte hale langt ude ved 2 milliarder til højre, og derfor vil jeg sige, at fordelingen den var højre skæv, fordi der var en lille hale ude til højre, vil jeg sige, at fordelingen var højre skæv. Og det kunne jeg have en idé om, fordi at uden at tegne det, fordi
at en indikator på, at en fordeling er højere skæv, er, at hvis middelværdien er højere end medianen, så er fordelingen som oftest højere skæv, medmindre det er en meget speciel fordeling. Så hvis middelværdien, som bliver påvirket af outlier, som altså var 182 millioner kroner, er større end medianen, som var 276.000 kroner, så er der tale om en højere skæv fordeling, fordi den har en hale ud til højre. Det var lidt om median og middelværdi. Og så jeg kan godt sige, jeg kan godt nå noget mere, fordi klokken er ikke så mange endnu. Jeg kigger lidt her på et datasæt, jeg har for nogle forskellige lejepriser. Er det fint nok? Går det for hurtigt, eller er I der endnu? Jeg må lige se her. Ja, der er stadig nogen. Det er meget fint. Super. Godt. Her der har jeg nogle observationer for nogle sommerhuse på Rømø, hvor at jeg får at vide, hvad lejeprisen er per uge her, og jeg får at vide, hvor store sommerhusene er, og hvorhen de ligger, hvor de ligger på Rømø, og antal personer, hvornår de er opført og moderniseret osv. Jeg får også at vide her, om der er vaskemaskine eller sauna. Og hvis jeg har sådan et datasæt, nu kan vi prøve, jeg stiller mig her, og så vil jeg gerne se, hvor mange observationer er der egentlig. Så jeg stiller mig i række 2, hvor den første observation er, jeg har jo overskrifter på, eller labels på de her variable. Så jeg står i række 2 og ønsker at finde ud af, hvor mange observationer der er. Hvis jeg er på en Windows computer, kan jeg trykke Ctrl-Shift-pil ned. Hvis jeg er på en Windows computer, trykker jeg Ctrl-Shift-pil ned. Hvis jeg er på en Mac, trykker jeg Command-Shift-pil ned. Shift, det er den der til at lave store bogstaver, ikke? Så det er Command-Shift-pil ned, hvis jeg er på en Mac. Og så hernede, det kommer lidt an på, hvad version man har. Men på de nyeste versioner af Office-pakken, der vil I automatisk kunne se antallet og summen og gennemsnittet her. Hvis man ikke har den nyeste version, så kan man trykke, der er sådan en lille pil her, så kan man trykke der, og så kan man bede om at få en anden deskriptor, som for eksempel kunne være gennemsnit eller standardafvisning for de observationer, man nu vil kigge på. Her kan jeg altså se, at der er 57 observationer. Jeg kan også se, at summen er 340.300. Så det betyder, at hvis jeg vil leje alle de sommerhuse, der er i stikprøven her, så skulle jeg altså betale 340.000 kroner og 300 om ugen for at leje dem alle sammen. Og så kan jeg se, at den gennemsnitlige lejepris for et sommerhus på Rømø er altså 5.970 kroner her. Hvis vi så for eksempel var interesseret i, jamen nu ønsker jeg kun at kigge på for eksempel sommerhus, der ligger i Jura, så kunne jeg gå ind og vælge den, der hedder sorter og filtrere. Så hvis jeg klikker herover og filtrerer, så kan I godt se, at der er sådan en filter. Det er ikke sikkert, at I har det samme sted, men I skulle gerne have et filter et sted på jeres Excel-værktøjslinje heroppe. Så der skulle gerne være sådan en filtrer-symbol. Så når vi klikker på det, så får vi nogle små pile på med vores overskrifter heroppe. Og hvis jeg kun ønskede at kigge på sommerhus i Jura, så kunne jeg klikke her. Så kunne jeg gå ned og sige og demarkere dem, jeg ikke ønsker at se på. Men jeg kan også bare sige her lige med, og så kunne jeg vælge den, der hedder Jura her. Sådan. Og så får jeg kun de sommerhuse på Rømø, som ligger i området, der hedder Jura. Så det er altså en måde hurtigt at få sorteret et datasæt på, ved at benytte sig af den der filtrer, der var her. Og hvis jeg vil tilbage igen, så kunne jeg enten rydde filter, eller hvis jeg ønsker at fortryde, så kan jeg trykke Ctrl-Z eller Command-Z, alt efter om jeg er på Windows eller Mac computer. Så jeg siger bare ryd filter her. Og så kunne jeg i øvrigt gå hen og fjerne filteret igen. Men jeg kan bruge filteret til, hvis jeg for eksempel også var interesseret i at kigge på, jamen nu ønsker jeg kun at se på sommerhuse, som har en afstand til stranden, der er mindre end for eksempel 500 meter. Så kunne jeg sætte 500 ind her.
og så får jeg sommerhus, der ligger meget tæt på stranden. Så jeg kan både bruge filtrer til at sortere efter det jeg kalder en kvalitativ variabel, som altså er navnene på de områder her, det er en kvalitativ variabel, eller efter en kvantitativ variabel, som er afstanden til stranden. Kvalitativ variabel, måden man kan kende en kvalitativ variabel på, det er ved, at jeg kan ikke tage den og lægge sammen og beregne gennemsnit. Jeg kan ikke tage Kongsmark og Toftum og Tvismark og lægge dem sammen og beregne et gennemsnit. Men jeg kan godt tage for eksempel afstand til stranden, lægge alle de observationer sammen og beregne et gennemsnit. Så der er altså tale om en kvantitativ variabel. Når jeg beregner gennemsnit, så er der tale om en kvantitativ variabel her, hvis jeg kan det, og det giver mening. Okay, jeg rydder lige filteret igen. Så man kan altså bruge filtreringen til hurtigt at sortere sit datasæt. Og nu fjerner jeg bare lige filteret helt, så jeg fjerner altså demarkerer det her, så nu forsvandt de her op. Men jeg kunne også benytte mig af pivot-tabellen. Så jeg har en pivot-tabel, som jeg kan bruge til at sortere efter flere forskellige variabler på samme tid. Så hvis jeg trykker på den her, der hedder pivot-tabel, så kommer den op og tilbyder mig automatisk at tage det område, uden at jeg markerer det. Så alle de områder, eller hele det område, der er data i, der tilbyder den mig så at tage det og lægge i et nyt regneark, hvor den automatisk deler det op for mig, alt efter hvad jeg ønsker. Så jeg siger bare OK her. Så altså det jeg gjorde, det var, at jeg prøver lige at gøre det igen. Jeg gik op i indsæt heroppe, og så valgte jeg pivot-tabel. Den kan ligge lidt forskellige steder, men hvis man har svært ved at finde, så kan man altid trykke hjælp, og så pivot, og så kan man gå i øvrigt også, så ligger den tit under data, så her kunne jeg gå ind og finde den med opsummere under pivot-tabel. Så hvis man ikke lige finder den, så tag den i hjælp, og så skriv PIVOT. Så går jeg ind her og siger OK, så får jeg så sådan en lille generator op, hvor jeg kan sortere på den måde, jeg nu ønsker det. Så hvis jeg nu for eksempel var interesseret i at finde ud af, jamen påvirker det prisen på sommerhuset, om der er sauna, og om der er, sauna og vaskemaskine, så kan jeg tage vaskemaskine og sætte ind her i kolonner og sauna. Jeg trykker ned på den og trækker den herned. Så jeg trykker og trækker, så kommer den herned. Og så kunne jeg gå ind og tage, hvis jeg ønsker at kigge på lejepris per uge, og sætte den ind hernede. Så får jeg lige nu, der står jeg her, jamen jeg kan se, at der er 19 sommerhuse, hvor der står ja til rækken, som altså er sauna. Der er 19 sommerhuse med sauna, og så kan jeg se, at der står ja til kolonnen, så der er også vaskemaskine. Så der er 19 sommerhuse ud af de 57 sommerhuse, ja, der både har sauna og vaskemaskine. Hernede, nej, kan jeg se, der er altså 23 sommerhuse, der hverken har vaskemaskine eller sauna. Og så her kan jeg for eksempel se, at der så er 10 sommerhuse, hvor der ikke er sauna, og hvor der er vaskemaskine, for den er nej der, sauna, og ja, vaskemaskine. Og sådan kunne jeg blive ved. Okay, så hvis jeg så ønsker at se på, om der er en forskel i lejeprisen, så hernede, det er lidt afhængigt af, hvad version af styresystem og Office-version man har, men det kan godt være, at I har en lille pil her, men, eller også har I et lille i. Men når I trykker på den pil eller det I har stående her, så kan I gå ind og beregne en anden værdi end lige præcis antallet af observationer. Så jeg kunne for eksempel gå ind og sætte på gennemsnittet eller standardafvigelsen. Her vælger jeg så gennemsnittet og siger OK. Så finder jeg så ud af nu, jamen lejeprisen, når der både er sauna og vaskemaskine, er 7.628 kroner, og hvis der hverken er det ene eller det andet, så er den overraskende eller ikke overraskende, så er den jo noget lavere, så er lejeprisen kun 4.786 kroner. Så lejeprisen er ikke så overraskende, noget lavere, hvis jeg altså har et hus, hvor at der hverken er sauna eller vaskemaskine. Hvis jeg nu for eksempel var interesseret i at se på noget andet, kunne jeg trække noget andet herned i stedet for. Det kunne være for eksempel, at jeg ville kigge på en
kolonne her, så jeg kunne gå ind og sortere det endnu mere ud, eller jeg kunne tage saunaen og fjerne herfra, så jeg fik størrelse i kvadratmeter ned efter her, så bliver det noget mere grov inddeling. Og jeg kunne også gå ind og sige, at jeg vil have sauna ind igen, så jeg trykker og trækker den ned her, og får sauna ind igen, og vaskemaskine heroppe, og så kunne jeg så gå ind og tage, jeg skal lige trække den ned, gå ind og sige, jamen nu vil jeg gerne filtrere, nu ønsker jeg kun at kigge på et bestemt område for eksempel, så det kunne være, at jeg tog den beliggenhed og satte ind som filter heroppe. Hvis jeg sætter den ind som filter her, så kan I se, at hvis jeg klikker heroppe på filteret, lige nu ser jeg jo på alle beliggenheder, Jura og alle de andre, så hvis jeg klikker på den lille pil heroppe, så kan jeg gå ind og demarkere eller fjerne enkelte. Så hvis jeg for eksempel ønsker kun at kigge på Jura, så kan jeg klikke på denne her. Så ser jeg kun på sommerhuse i Jura, og der kan jeg så se, at der er en endnu større forskel på, om der er sauna og vaskemaskine. Jeg kan jo også gå ind og tjekke her, ikke bare gennemsnittet, men hoppe tilbage og se på antallet, og se, at der er næsten ingen observationer her, så det er lidt spinkelt grundlag af udtalelser om det, eller generalisere omkring det her. Så der er rigtig mange muligheder med den her med pivottabeller, og den er lidt sjov at sidde og lege med. Det man skal huske på er, at man skal have noget ned i værdier her, for at der kommer nogle tal ud heroppe, fordi ellers så har den ikke rigtig noget at beregne på. Så man skal altså have noget ned i værdierne her. Jeg kunne for eksempel også gå ind og kigge på størrelser, sætte den ind her, og så se på de gennemsnitlige størrelser, og afgøre, at sommerhus, som både har sauna og vaskemaskiner, er måske ikke så overraskende noget større, og det kunne så altså også forklare, hvorfor lejeprisen egentlig var højere. Så det er et rigtig godt redskab, pivottabellen, hvis I ikke kendte den i forvejen. Men nu tror jeg, at jeg vil hoppe tilbage til skrivebordet og lige se, om I er der endnu. Sådan. Kunne I følge med i, hvad jeg sagde? Lyd og billede og sådan noget. Var det fint nok? Super godt. Meget fint. Men det var så en mini forelæsning. Det var ikke så meget, vi nåede her. Men altså, jeg har lagt selve datasættet, så I kan jo sidde og prøve at rode med det samme, som når I har videoen. Prøv at se, om I kan få de samme ting frem. Og hvordan var hastigheden? Var det for langsomt, for hurtigt eller ok? Det var godt, Sylvester. Super godt. Men så vil jeg afslutte, medmindre I har nogle spørgsmål, så vil jeg afslutte nu. Og så håber jeg selvfølgelig meget, at vi ses her efter sommerferien. Det vil være hyggeligt. Ja, altså Kim, jeg har jo optaget i Adobe Connect, den er klar med det samme, eller ikke med det samme, men om noget tid, så jeg sender linket til Vibeke, og så har jeg også optaget den med en anden, fordi jeg var bange for, hvis jeg nu normalt plejer kun at optage med ScreenFlow, men jeg var bange for her første gang, hvor vi mødtes, hvis der er noget, der går galt, så jeg optog altså i 2 ting, men I så nok, jeg er en kludermikkel, så jeg glemte altså at starte ScreenFlow-optagelsen med det samme. Så den er altså ikke helt fra starten, vel? Men jeg prøver at sende Vibeke begge dele, og så kan I selv vælge, hvad for en I ser. Så har I også en idé om, fordi nogen optager i Adobe Connect, så det link får I, og jeg optager i ScreenFlow normalt, ikke? Så ja, jeg er en kludermikkel. Men vi har altså den fulde optagelse i Adobe Connect. Det, der er lidt bedre ved ScreenFlow, er altså, det plejer at stå lidt tydeligere. Ja, Vibeke sender den til jer, men der er en ulempe ved det der ScreenFlow, som jeg plejer at optage i, for den skal stå og konvertere ret lang tid. Så den plejer at stå og konvertere natten over, og så skal jeg uploade den til YouTube, så I plejer typisk først at have optagelsen
dagen efter. Med Adobe Connect plejer det at gå noget hurtigere, ikke? Men når de andre år, når jeg har spurgt, så har folk været glade for det der ScreenFlow, fordi at det står noget skarpt. Og man kan sige, lige i vores fag er det lidt vigtigt, fordi at når vi bruger SassJump, så skal det helst være meget tydeligt for jer, det der er på skærmen. Så det står altså tydeligere end i det, I har set online. Så den video, I plejer at få i ScreenFlow, den er tydeligere end det, man ser online. Og det er vigtigt, hvis I skal kunne se, om I har de samme resultater, for der er så mange små celler at holde øje med inde i SassJump, ikke? Så det plejer at være sådan. Okay, men så vil jeg sige mange tak. Det var rigtig hyggeligt, og jeg håber, I får en fortsat god aften. Hej, det lyder godt. Godt. Super, Sylvester. Ja, det er mig, der takker. Og så må jeg lige stoppe optagelsen.